Godt. Så, men Steven, jeg starter på den her op nu. Så prøv at køre. Så det er så akavet, så jeg ved allerede, hvad jeg skal til at sige til at starte med. Ja, ja. Godt. Jeg starter med at vise mit sekvensskema, med at vi har delt transportbåndet op i 2 EM'er, bestående af CM'er til midterne, så de bliver delt imellem de 2 EM'er. Et UND-call til bare at starte maskinen og til at tømme. Og så en hurtig, altså CM er ikke andet end start og stop, for den behøvede ikke rigtig andet, så ja, det var sådan der. EM fyld er bare et sekvensskema med forskellige steps, alt efter hvor den er kommet til i tælleren. Og så lidt ekstra kode heroppe i hjørnet. Jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle smide det ind på papiret, så de er bare her. De ligger ovenover sekvensen. Og det er nøjagtigt det samme med EM-tøm. Bare hvor den er kommet til. Og så herover der har jeg et lille ekstra, at hvis den ikke er tændt, så skal den gå i step 0. Så ja, det kan jeg prøve at vise, når den kører. Og så er det det. Inde i programmet. Jeps. Så til at starte med, så trykker man bare start bånd. Så starter den EM-sekvensen med at starte op. Og så skulle den meget gerne begynde at fylde. Skal jeg lige tage den rigtige, de her vinduer her. Den der, kan jeg ikke få den? Nej, det kan jeg sgu ikke. Ja. Men ja, den begynder at fylde alle pladserne op, så at vores array bliver fyldt. Som vi kan se der, så bliver den fyldt en efter en. I alle 5 pladser. Og når den så er fuld, ja, så er der ikke lavet noget, så den skyder bare kasserne ud, fordi den er fuld. Så ja, den bliver ved med at køre, indtil der kommer en plads i rækken. Og når den så er fuld, så vil vi gerne tømme den. Så vi trykker på tømknappen. Så sender vi EM tømmen, sender den en kasse ud. Nu er den jo så kommet til 1'eren, så nu fylder den en ind på 1'eren. 2'eren ud, 3'eren ud, 4'eren ud. Der. Kommer 1'eren ud. Nu kører den der jo så direkte ud, når den rammer derovre, fordi nu er den så indhentet sig selv. Så den skulle meget gerne tage 3'eren nu her, og bare fyre den direkte igennem. Yes, perfekt. Og arrayet er tomt, så vi stopper tømningen, så vi gerne vil have den fyldt op igen. Så den kom til 4'eren der, så spoler vi op. Sådan der. 2 pladser, der er ledige. 2 pladser, der er ledige. Der. Og der. Perfekt. Og så fortsætter den bare med at kaste kassen ud over og finde den fuld igen. Jeps. Ja, yderligere kommentarer. Det kunne være, at jeg kunne have rettet det her. Det er lidt fjollet ud af det her, fordi at havde jeg bare lagt den her linje der, så havde jeg ikke behøvet at trække en fra. Men fordi det virkede, så har jeg ikke ændret det. Ja, ja, jeg tror umiddelbart, det er det. Jeg ved ikke, om jeg lige vil vise mit kald herovre med, at vi har vores... Ja, okay, den skal egentlig også slettes, den der. Uankaldet, hvor den spørger. Uden programmering, hvor den bare spørger, hvis den er tændt, så er den tændt. Så kører den videre over og vælger, hvilken EM den skal køre. Og i vores transportbånd hernede, der har vi bare... Altså, vi har godt nok lavet en UDT, men det eneste, den egentlig gør, det er, at den tænder et op. Fordi den ikke skulle kunne andet. Godt, men jeg tror, det er det hele så.